Der er så meget glæde i det rum, i det værelse. Der er så meget, jamen hun er så forventningsfuld. I forbindelse med Allehelgens aften og Halloween har jeg talt med vores nabo Margot, som bor lige herovre. Hun har indvildet i at fortælle lidt om hendes oplevelser, om den fortid, der har været her på kroen. Prøv at høre med. Ja, jeg hedder Margot. Jeg er her på min sene del af livet startet på at gå op, eller beskæftige mig med de ting, som jeg egentlig har interesseret mig for i rigtig, rigtig mange år. Jeg har jo min lille klinik herovre, hvor folk kommer for clairvoyance, for afdøde kontakt, for healing, for coaching. Der havde været nogle aftener, når vi gik i seng, at så var der lys herovre, og det havde vi talt om. Det var da underligt, for der bor jo ikke nogen derovre i øjeblikket. Der er ingen gæster, der er ingen håndværkere, der bor der. Der er ikke nogen. Mm. Og så var det sådan, at jeg vågnede tidligt en morgen og stod op og kiggede herover. Og så kom der pludselig lys i vinduet ud mod vejen, og det skifter. Det kan skifte lidt farve. Det kan skifte. Det er ligesom, hvis du måske ser noget i fjernsynet, hvor så er farverne stærkere, fordi der sker måske en film, der sker nogle forandringer. Ja. Og så det har jeg tænkt på bagefter, at det kan være en, der tænder fjernsynet og hygger sig på et besøg her. Ja. Altså et besøg fra den anden side, eller fra den åndelige verden, eller hvad vi skal kalde det. Ikke? Okay. Og der fik jeg faktisk en stærk fornemmelse af, at det var en ung kvinde, og det var noget godt. Ja. Den følelse fik jeg. Allerede der? Ja. Ja. At det er ikke nogen, der vil noget negativt. Det er simpelthen noget, der er sket engang. Man kalder det aftryk, og dem kan nogle mennesker mærke. Fordi alt, også det vi sidder og taler nu her, vil kunne mærkes af en eller anden måske engang. Okay. Det hedder, vi kalder det spøgelser, og det er jo sådan, men jeg kan bedre lide at kalde det begivenheder, der er sket, aftryk. Aftryk, ja. Og så var jeg jo heldig at få lov at komme over og prøve at mærke det. Ja, altså, var det kun dig, der var herovre, eller hvordan fungerede det? Altså, jeg fik lov at bo inde i nummer 9. Ja. Og var det færdig renoveret på det tidspunkt? Ja, det var så fint. Okay. Det er simpelthen lækkert. Tak. Jamen, jeg fandt en aften, hvor det ikke var optaget, ikke? Eller en nat. Ja. Og så kom jeg simpelthen herover halv 10-tiden, tror jeg, om aftenen. Og installerede mig, og satte mig i den sådan en stol her. Mm. Og bare sad og mærkede. Jeg sad og mediterede. Og så der er sådan en god atmosfære, og der er så smukt. Jeg kan kun anbefale, at hvis man har lyst til et æstetisk badehotel, så er det bare så skønt. Tak. Så fik jeg fornemmelsen af, at jeg rettede mig sådan op, kan jeg huske, og så fik jeg fornemmelsen af, at jeg kalder det et koncept, fordi jeg tror, at vi er temmelig langt tilbage i tiden. Jeg får min corsage, og det da jeg ligesom oplever, det er, at jeg står ved et bord, altså eller spisebord, ikke så stort, og jeg er i et værelse, som er langt tilbage i tiden. Altså det er et værelse i en version af kroen, må det være, som måske ikke engang på det tidspunkt var en rigtig kro. Jeg står og læner mig på bordet, og så bliver jeg snøret. Og det bliver strammet godt, for jeg skal have en flot figur.
Og så hører jeg ligesom, at der sker noget udenfor, så jeg går hen ved vindueskarmen og står og kigger og ser, at der kommer en båd og lægger til. Og jeg mener, det er et sejlskib. Og jeg ser, at der er nogen, der går i land. De kommer i land, de er i uniformer. Og der er deres leder, hvad han så end er. Jeg tror, han er en godsejer, en herremand. Og hans soldater, jeg vil tro, der har været en 4, 5, 6 mand. De tager hestene herover og går herover af den jordvej, som der var dengang fra hvor skibene lagde til, og så over mod broen. De har det gemytligt, de her soldater, for de skal over, og de skal overnatte her. Det er aften. Og så kan jeg høre, at der ligesom kommer sådan nogle fodtrin op ad trappen. Faste, målbevidste fodtrin. Og der kommer en meget flot herre ind. Stor. Han minder mig om, når vi ser billeder af Christian den 4. Så måske er vi lidt længere tilbage. Jeg ved det ikke. Men jeg tror ikke, det er Christian den 4. Men altså, det er i hvert fald en mand med noget magt, nogle penge, han har noget velstand. Han kan tillade sig nogle ting. Og det er bestemt ikke første gang, de har mødt hinanden, for glæden imellem dem er så stor. Ja. Og tiltrækningen imellem dem er så stor. Og altså, det jeg oplever er bare, at der er en fantastisk dejlig atmosfære, stemning imellem dem. Og så fader det ligesom ud, og de forsvinder. Så det skal jeg ikke være med i, men nej. Jeg oplever ham som en meget mand med stort M. Mm. En viril mand, men de er glade for hinanden. Jeg ved ikke, om jeg er dansk, eller om jeg er måske fransk, fordi jeg oplever, at jeg har sådan noget cancan-kjole-agtigt, eller i hvert fald meget flæse med striber, med forskellige stofsyede sammen, tror jeg. Ja. Og så har jeg en hat, noget lignende den her. Ja, sådan en stor skygge. Ja, og endnu større end den her, faktisk. Ja. Så har der været andre sådan fornemmelser af andre aftryk? Jeg var jo så heldig, så jeg satte mig og skrev min oplevelse ned på min mobil, og så tænkte jeg, jeg skal sidde her lidt endnu. Og så kom der faktisk en ny oplevelse. Mm. Og jeg fik sådan lidt kulde og sådan. Og så bliver jeg klar over, at jeg er en ung pige, som sidder og græder. Mm. Jeg er meget ung, tror jeg. Og jeg sidder og græder sådan ned i mine hænder. Og jeg kalder på min mor. Og hendes tanker er, mor, bare du kunne hjælpe mig. Bare du kunne tage barnet, som jeg venter. Mm. Men det kan du jo ikke for far. Det var sådan meget klart. Ja. Og hun var ulykkelig, og hun var selvfølgelig kommet i ulykke. Ja. Det der var i det, var, at hun var faktisk meget forelsket i den unge mand, og han var også forelsket i hende. Mm. Men hun var jo den yngste køkkenpige, og han har været af stand. Ja. Så jeg begyndte faktisk også sådan at få lidt vejer. Af de her første vejer, der kommer kriblende, ikke? Og så er der et spring, men jeg tror bare, at det skete ud i et, men der var noget, jeg ikke behøvede at mærke. Mm. Men så kommer der en kone, altså en jeg vil måske kalde hende meget nikæret, altså sådan nok en lidt klog koneagtig. Ja. Og hun kommer og hjælper med fødslen. Jeg mærker heller ikke fødslen, altså. Og det er ikke nogen lang historie, men historien er,
at hun kommer og fortæller, at hun har fundet et hjem til det her barn. Hos et par, som ikke selv har fået børn. Og hendes oplevelse, altså nu kommer det, hendes lettelse er simpelthen så stor over, at hun, nu ved jeg, at min dreng, så siger hun oven i købet, får et godt hjem, hvor han bliver værdsat. Og, altså i almindelige kår, ikke noget, men ganske almindeligt får den her dreng det godt, det ved hun. Så, jeg gik i seng med sådan en dejlig fornemmelse, kan jeg godt fortælle dig. Fordi at hun også var... Det var en glad. lykkelig slutning. Ja. Og jeg har følelsen af, nu, den får jeg nu. Men hun er kommet godt videre, og hun har fået et godt liv i de... Ja, hun har fået sig en god mand, hun har fået nogle børn, ja, det føler jeg.